I dag så skal vi lave Chubby Bunny Challenge, og det går simpelthen jeg snakker kraftigt for hurtigt, undskyld, men det er lige meget. Det vi skal gøre, det er, at vi skal lave Chubby Bunny Challenge med en, der hedder Bolette, og det vi skal gøre, det er, at vi skal tage en Chubby Bunny, eller en skummesus, ind i munden, og så skal vi se, hvor mange vi sådan kan sige ting ind i munden. Ja, det siger nok godt, det kender nok godt. Nå. Hej, jeg hedder Bolette, og nu siger Glofuf, og det kan jo godt derovre ved kameraet. Og nu skal vi bare prøve at se, at vi kan gøre det så godt som muligt. Det bliver meget bedre, ham der Glofuf-barnen der. Vi går bare i gang. Chubby Bunny. Så. Chubby Bunny. Det er den der. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Det gik godt. Jeg er meget bedre end ham, der spillede ikke ud i skraldespanden. Surprise. Ja, jeg vandt! Jeg vandt! Jeg tabte. Det er jeg ikke så glad for, men nu skal jeg have en straf. 7, 6, fuck tvær. De her to, så skal ud. Kom med. Kom med. Så skyller jeg under vandhanen. Og så vi... Fuck, nå, okay. Hvad hedder det? Vi skal skylle dem her og fyre den i hovedet på ham der. Glofuf. Ja, det er godt. Ja, så det er altid, det er fint underligt det her. Jo, det skal... sådan der. Fuck, når jeg fandme finde hænder.